Yes, ready, boys. Okay? We need to build from the last two performances. We need the last small things today, okay? We are at home now. We know how fast we can play. We need to believe in ourselves. We need to enjoy it. And then we need to mix it with hard fucking work today. And let's get a victory, okay? Yes. 1, 2, 3! Anfører Magnus Kofoed sætter sine unge holdkammerater op til en afsindig vigtig kamp. En af de sidste i grundspillet for FC Nordsjælland. Han går ud her på Right to Dream Park med viden om, at Nordsjælland ligger skidt til. Måske dårligst af alle de forfølgere, der lige nu drømmer om at komme med i mesterskabsspillet. Og velkommen her til Farum, hvor Kofoed har drømmen om at komme med i mesterskabsspillet. Men efter i dag, så kan det formentlig blive en drøm, hvis ikke de slår OB. For de har lige nu 18 point i Superliga-tabellen. Og lige nu ligger Sønderjyske på en 6. plads med 24 point. Og der er kun med i dag 5 kampe tilbage at rykke på tingene i. Og i de første 4 runder i det her forår har FC Nordsjælland kun høstet 2 uafgjorte. Det er i de 2 seneste kampe på udebane på dårlige baner i Jylland. Og så har de tabt 2. Det var de første 2 kampe her på den ellers fine kunstgræsbane. I dag har de haft mulighed for at vande den, så den er noget hurtigere at spille på. Alt er lagt an til, at de skal gå ind og forløse deres potentiale i dag. Men der er også en modstander på den anden side, nemlig OB-mandskabet, som kommer på banen her. De er lidt i samme situation som FC Nordsjælland. De har bare et bedre udgangspunkt. 3 point flere, og det betyder, at de potentielt med en sejr her i Farum i dag kan give sig selv et rygstød og virkelig melde sig ind i kampen om pladserne i mesterskabsspillet. Det er det OB vil. De vil kæmpe med om medaljer om europæisk deltagelse. Begge hold er uden sejr i foråret indtil videre, og det gør lige ondt på begge, som har kæmpe ambitioner. Ikke bare om at spille en underholdende omgang fodbold, det tror jeg nok, vi skal få i dag, Poul, men også om at vinde, skabe resultater. Og vi ved også, at Farumholdet her ikke har vundet endnu 7 kampe, deres dårligste stime i 12 år. Det skal der laves om på. Det skal der. De har jo sådan gennem de sidste 10 år mere eller mindre været top 6-hold, og nu er de skræmmende langt fra, og det er jo noget, der også gør noget ved selvforståelsen, så de skal ganske enkelt vinde i dag. Cheftræner Flemming Petersen laver løjer i dag i startopstillingen. Han går over og spiller med en 3-mands bagkæde, og den er uden Kian Hansen og Johan Djourou. 2 spillere over 30 med massiv rutine, nationalt og internationalt. De er begge ude med skader. Det samme er midtbanemanden Abu Francis. Alligevel har han idéer og lyst nok til at forsøge at lave noget, der er så anderledes som det her. 2 meget offensive wingbacks i Oliver Villadsen og den bare 16-årige nordmand Andreas Schelderyg, der er tilbage i startopstillingen. Det samme er Tochi Tokuani med nummer 45. Han kommer til at ligge i en forbindelse op til lejesvenden fra Ajax Victor Jensen, og så den store stjerne, det store salgspotentiale Kamal Din Sulemana med nummer 10. Lad os komme ned og høre fra Flemming Petersen, der står klar hos Rasmus Diesen. Flemming Petersen, hvad er det vigtigste for dig at se for dit mandskab her fra første fløjt? At vi tager initiativ og viser en masse vilje i spillet, både med og uden bold. Tak for det. Modstandertræner Martí Cifuentes ændrer på 5 pladser. Og ud af den håndfuld ændringer er der en, der er tvungen og meget sen, nemlig den, at Ross, som vi så i billedet i bagkæden, kommer ind i stedet for Tillander. Tillander gik i stykker i opvarmningen, og så må unge Mathias Ross træde ind ved siden af Granli, der er tilbage efter karantæne. De spiller med den unge Højholdt centralt på midten, og de spiller med Tim Pritchard i front, i stedet for Samuelsen, som måtte udgå af den seneste kamp. Et nederlag til Midtjylland med en brækket næse. Lad os høre fra Cifuentes. Martí Cifuentes, Rasmus Tillander won't be able to play, and Matthias Ross will replace him. What's that going to do to your style of play from the beginning of this game? No, not so much. I think that both are good players, important players for us. Of course, it's a pity that Rasmus couldn't manage after that pain in the warm-up, but I think that it will change the approach in the game. Thank you. Tak. Hos Bet365 udvikler og skaber vi hele tiden nye produkter. Det er denne konstante stræben efter perfektion, der har givet dig live odds væddemål, byg væddemål og live opdateringer. Det er derfor, vi er verdens største online sportsbettingfirma. Vi
Vi forventer intet mindre end et offensivt brag her på kunstgræsset i Farum, for FC Nordsjælland kommer angrebsløsende ud i jagten på deres første sejr i 8 kampe. OB har heller ikke fået en sejr i foråret, og kun én i de seneste 10 kampe i det hele taget. Senest de var på besøg her, var det for at spille en pokalkamp mod anden divisionsholdet B93. Det endte i skandale, exit, nederlag og et rødt kort og en skade til Lukas Andersen, der stadigvæk er ude som en konsekvens af det. OB i deres gråblå udebanedragter starter i pres mod Nordsjællands nyfundne tremands bagkæde. De har spillet med den før, de har også haft succes med et lignende system før, men det er meget, meget offensivt, sådan som de mand for mand er stykket sammen til den her kamp. Ja, det er jo 2 offensive i trebejenskæden, i hvert fald den ene er ekstrem offensiv, jo. Tygåsen. 2 meget, meget offensive wings, kan man sige, som wingbacks, som også skal forsvare. Så det der med, at vi har bolden, er selvfølgelig vigtigt også at stille op offensivt og boldfast, men det kan jo også gøre, at OB kan ramme nogle lommer, hvor de ikke forsvarer så godt. Så det er spændende at se, hvem der tager initiativ. Der er ingen tvivl om, det hold, der er mest på bolden, tror jeg. Det er det hold, der vil vinde. Det er ikke en kamp, hvor du kan forsvare dig til, at du skal have bolden. Alman med første mulighed her fra venstre siden for OB. Han vinder et hjørnespark. Og det var så på en af de her situationer af Rasmus Thelander. Han plejer at husere og være nærmest umulig at holde. Det behøver Nordsjælland ikke at bekymre sig om. Han gik ud med et slag under opvarmningen til i dag. Der er pres på Vindal, Nordsjællands målmand derinde. Indlæg fra Fossum, som ikke bliver forlænget. Han hættet tilbage. Ja, de rykker hurtigt op, Nordsjælland. Og at få holdet stort set op på midten. Den her dårlige aflevering giver dem i hvert fald mulighed for at komme helt op i pres. Men jeg kan se, at Totti ligger, altså det er lidt anderledes. Totti ligger på en 5-mands midtbane. Ja. De spiller faktisk med 2 frem, ikke? Og Totti langt tilbage, som den mest defensive af dem. Men det var også ham, vi var mest i tvivl om. Ja. Men så det er en farlig aflevering her. Hannesbo tæt på at få den. Og Rufo med sin første afslutning her i sin første start for OB. Ja, det er usædvanligt, de spiller 2 fremme, Nordsjælland. Der er meget usædvanligt i den opstilling, men det er også, som siger, det er jo sidste mulighed. Det vi til gengæld kan forvente, sådan som jeg har kunne få det klemt ud af Nordsjælland, det er, at Kofod, målscoren fra den seneste kamp mod Randers, der hvor han bevæger sig hen, det er det, der kommer til at bestemme, hvordan de andre midtbanespillere ligger. Han skulle have lidt mere frihed i dag. Men nu er det OB hjørnespark. Rufo godt lagt tilbage. Hannesbo er tæt på at score. Ross forsøger at følge op. Kæmpe mulighed til den unge midtbanemand. Alman bliver væltet i 2 omgange. Og det sammenstød gør, at Sandy Putos vil have stoppet spillet en gang. Nej, det er jo Nyttergaard, der er en af de fysisk stærkeste, der kommer hårdt ind her. Det er om et øjeblik. Der. Ja. Lidt uheldigt, men et Nordsjælland-hold, der er svært ved lige at finde melodien fra starten af OB meget på. Og Kofod, det de mangler fra Kofod er jo nogle scoringer lidt farligere i på den sidste tredjedel af banen. Han lægger sig noget højere, end vi plejer at se ham. Men det er ikke den mindst farlige aflevering. men hektisk. Stor hektik her til at starte med. Også noget at se til, for det kaster nogle dueller af sig. Og nu står Putos i hvert fald ikke og vinker afværgende med armene. Her var der mere i det. Her var der en forseelse. Han kommer også til at skulle tale med synderen. Ulrik Yttergaard, som også var involveret i sammenstødet med Alman, får en henstilling af Sandy Putos. Han kommer i hvert fald ud med en indre motivation, der også giver sig udtryk ud af til, må man sige. Ja, både Yttergaard, men vel sagtens også Putos. Putos, ja. Fordi han dømmer jo for første gang, siden han for 2 uger siden missede 3 straffespark, som han nok også skulle have haft hjælp til at se af sine kolleger i VAR-bilen, og det kastede en hel del debat af sig, og også en pressemeddelelse fra dommerformanden. Nogen mente, at han kastede Putos ind under bussen. Men det endte i hvert fald med, at Putos, han også meget åbent, meget prisværdigt, gav et interview
om det. Her kommer Kamaldin rundt om Granli. Glimrende Kamaldin, opfølgning. Tocci Chokwani, FC Nordsjælland, tidligt i front til Farum. Tocci Chokwani, jublende lykkelig over den her scoring. Første gang de over midten skabte der en af deres helt store profiler. Vi talte om det inden kampen også, at det Nordsjælland har manglet har været lidt det uforudsigelige farten, det med at komme bag om forsvaret og så videre. Og det skal jeg love for, at de kom her med Kamaldin til at starte med her. Der overløber, han undervurderer fuldstændig situationen derinde. Og så kommer Totti og brager den ind. Så er kampen i gang. Skidt af Granli, der er tilbage efter karantæne. Han bliver fuldstændig skrællet som en appelsin af Kamaldin, der laver en næsten assist til Tocci Chokwani. Det er anden gang, han formår at komme på tavlen i Superligaen, efter han tilbage i juli måned sidste år blev den yngste Nordsjælland-målscorer nogensinde, da han garnede mod Midtjylland. Her er det mod OB. Han skaber brede smil hos hjemmeholdet. Og det er, måske man ikke lægge for meget i en situation, men det er den defensive midtbanespiller, som overløber alle de andre næsten og kommer i feltet. Og hvis det er den offensive approach, de har på kampen, ikke, så bliver det åbent, jo. Og vi har jo egentlig set Cifuentes mandskab her lidt stik imod hans Barcelona-inspiration. Står noget lavt i flere af de her kampe mod Brøndby, FCK, Midtjylland. Det kan man så forstå. Men i dag er det med stor tro på egne evner, de står ret højt på banen. Nej, de går højt. Det kostede så også her, men alle er respekt for det. De skal også vinde nogle kampe. Det er underligt at vinde mere af de sidste 5, end du har gjort de sidste 10, hvis ikke du virkelig laver noget om. Og igen, nu er det så Kofo, og her... Schelderøb fuldstændig let alene. Schelderøb ind til kaptajnen. Men det bliver blokeret på vejen derind af Granli, der reparerer den her gang, hvor han var skyld i målet senest for et øjeblik siden. Ja, det er så til gengæld rigtig godt noget hjemme Granli. Det var næsten ikke til at se. Men det er Nordsjælland, der i kontrafasen her er overløber OB. Godt lavet her, Pedro Ferreira over for Kofod. OB har ikke kunne følge med her til at begynde med. Nej, slet ikke. Her står de også højt og glemmer at falde. Altså, det er jo lidt vanvittigt at lade Kofod stå så fri, ikke så langt fremme. Nu gik det, men hold da op. Der er også fart i ham her, den unge nordmand, 16 år gammel. Han startede også mod Brøndby og blev den yngste nogensinde til at starte ind i en 3F Superliga-kamp for FC Nordsjælland. Hvis han scorer, så overtager han Tocci Chokwanis rekord som klubbens yngste målscorer. Og i den her klub er der hård konkurrence om det der med at være den yngste. Og så, ja. Ja. Det er meget sjovt, når man ser på listen over de yngste startopstillinger i Superligaens historie, så tror jeg, at de første 19 af dem er FC Nordsjælland. Ja, det er jo helt deres setup, ikke? Ja. De kan jo ikke blive ved med at overraske os, men det er altså stadigvæk fascinerende, at det kan fungere i den bedste række. De vælger så at give køb på det med at presse højt, det går langt tilbage, og det gør, at OB så har bolden. Det er ikke der, de skal være bedre. Det er, når de har bolden, de skal styre den også. De kommer ikke op og presse højt til det ud til. OB får lov at arbejde for det. God aflevering. Ferreira, højhold, der allerede har haft en mulighed. Ja, får ikke med her. Det er 0-0. Vi har haft 3 store muligheder der i en scoring, så det er jo fantastisk at starte sådan her. Det er også en stor Superliga eftermiddag med mange topfede kampe. Den her er en af dem alene på underholdningsværdien, men senere glæder vi os jo også til at blænde op for det absolutte topopgør. FC Midtjylland mod Brøndby fra klokken 17 på TV3+. Så er der ballade igen omkring Granli. Schelderup samler op. Det er et dårligt touch af nordmanden. Kamaldin kommer til. Ferreira kommer imellem, og det var afsindig vigtigt. Det er anden gang, at han er inde og bryde lige for næsten af en Nordsjælland-mand, der ellers skulle komme fri. Granli er kommet helt skævt i gang her. Han har den blokering på afleveringen til Kofo, han løber ind i, men ellers hold da op. Det er også noget nyt for ham her, Granli, for det plejer at være Talander, der tager det store slæb. Og Granli, der, hvad skal man sige, tager opgaverne med bolden. Nu har han en ny marker i form af Mathias Ross, som han skal fungere med. Godt presset OB her. Ja, mange spillere med OB. Mange spillere på sidste linje. Måske en mulighed her. Pritja fra spids. Også for spids.
Men OB gør rigtig meget for det, ikke? Det er dem, der presser spillet op, og Nordsjælland, der er meget, meget skarpe i omstillinger. Og der ligger en Kamandil på midten. Det er så skræmt, ikke? Altså, hver forsvarsspiller vil jo blive sådan en lille smule ryst over spiller alene med ham på en halv bane. Kofod mister den. Malte Højholt. Rodolfo Børsting, der spiller på højre bak i dag i stedet for Pallesen. OB vil gerne have mere dynamik over den højre side. Derfor er Børsting tilvalgt. Hannesbo. Fossum. Det bliver mod hjørnespark her, som Fossum vinder over for Villadsen. Ja, det vil Nordsjælland have lidt svært ved at forsvare sig imod. Til gengæld, hvis de erobrer den, ikke? Så se Kamaldin, han går nu væk, går ud af banen lidt, altså ud mod venstre, så han ligger alene. Der er ikke opbakning på ham. Og foran den her, så går det altså mere end stærkt, ikke? Men foreløbig er det OB, der har serveretten her, og lader pres på første gang. Ross kommer til værs, taber duellen til Jakob Christensen. Ja, OB må have fordelen på standardsituationer endnu, tænker jeg, selvom at Tillander han ikke er med. Ja, det er halvdelen af deres offensiv på standard, der er væk. OB går meget, meget, meget højt. Nordsjælland finder plads. Igen Schellerup. Der er gang i de lyserøde støvler hos den unge norske teenager. Men det her fik han ikke held med. Frederik Børsting. Der er nødt til at vinde. Ja. Og når de er kommet på plads i Nordsjælland, men det er selvfølgelig en udfordring for Kofod, Jakob Christensen og Totti derinde. Og så som jeg har sagt, tomandsangreb med Kamandin og Victor Jensen. Ross. Det går en lille brøler her. Så det går Kamaldin til gengæld frispark. Nordsjælland har jo haft for vane i alle de her sæsoner med det nye slutspil af, i hvert fald i de fleste af dem, at starte lidt skidt i efterårssæsonen og ligge lidt lunken til i tabellen, for så at træne rigtig godt i den forlængede opstart til forårspausen. Den har så ikke været så lang den her omgang. Og så er de sådan stille og roligt spillet sig ind i top 6, ind i mesterskabsspillet, og også ved en enkelt lejlighed taget bronzemedalje i den nye struktur. Men i år, der har de noget sværere udgangspunkt med 5 kampe tilbage. Men vinder de i dag, jamen, så kunne vi jo se på tabellen, live-tabellen, som vi så før. Så er det pludselig muligt igen. Ja, så skal de stadigvæk sige, at de skal måske vinde 3 ud af de sidste 4 stadigvæk, men det er jo så også en mulighed. Jo, hvis de har kun vundet 4 kampe inden i dag i hele sæsonen, ikke? Og det er kun Lyngby og Horsens, der har vundet færre. Men nogle gange sker der noget, når et hold så får gang i den, ikke? Også fordi de spiller så ubekymret. Altså, det er ikke sådan, jeg tror ikke, de sådan tænker så meget om, de har tabt ret mange kampe. Nej. Men det er OB, der har bolden mest. Ja, her lykkes det for dem at få OB til at spille bolden baglæns. Men det er klart OB, der tager initiativet. Er stærkest på bolden. Man må heller ikke tage fejl af Flemming Petersen, jo er en træner, som er rigtig god til at instruere også i de defensive ting, det der foregår uden bolden. Der var han jo mesterhjernen på den konto, også bag mesterskabet i 2012, og det var ham, der stod for meget af det under Kasper Hjulmand. Han er
er jo en faglig, fantastisk kompetent træner. Så han er jo på analysedelen, fagligheden. Han ser jo alt og arbejder minutiøst med det, ikke? Så der er ingen tvivl om, at de er super godt trænet. Der bliver tænkt mange store fodboldtanker under den hue der, det kan vi roligt sige. Så det er altså ikke bare fyrværkerifodbold, der er ud af kun fokus på offensiv med ham. Han har store tanker også på, hvad der skal ske defensivt, og når man ikke har bolden. Afgjort. Det er også en væsentlig del af det. De presser nu har OB den, og Rufo med en mulighed. Han får nærmest foræret pladsen. Børsting på tværs. Woletzi kommer imellem. Rufo er helt fri til at sparke. Altså. Ja, de bliver helt i tvivl om, de skal gå til ham eller ej. Ja, det er ikke afstemt, det må man sige. Det er vi også været underligt med en helt anden opstilling. Og sige, Ulrik Yttergaard har jo spillet lidt af hvert dernede, ikke? Men jeg tror simpelthen ikke, Ulrik Jensen ved, hvilket ben han sparker med, Rufo. Han går først den ene vej, så den anden vej. Ja. Han kommer i hvert fald han kommer rigtig meget på bagkant, ikke? Og her er også en ny mand. Rufo Herreis. En 28-årig spanier. Jeg skal lige tjekkes igennem, om der var noget ved indlægget før. Der kunne have været hånd på i forbindelse med indlægget, som Woletzi han gik ned og blokerede. Det var der ikke, og så kan vi fortsætte med indkast her. Nu går de hårdt på. Ja, nu kom presset fra Nordsjælland. Ja. Højt og hårdt, og med effekt. Kofod. Knap så god aflevering. Det er ellers en sjældenhed for hans fod. Men Flemming Petersen har ret i, at det bliver en kamp om bolden, og have bolden. Begge hold vil rigtig gerne have bolden sødest muligt. Og OB har taget fat i den langt mere, men er jo så bagud og har også haft en kæmpe chance imod sig ud over det. Det tegner godt for os, at kampen bliver så åben, ikke? Nordsjælland laver nogle fejl defensivt, og OB gør også, så Højholdt. Vi er ved at finde godt ind i OB's spil. Børsting. Nordsjælland falder ned igen. Og her er Alman. Der plejer at være en mand for at kombinere sig igennem. Med flere af de øvrige OB'ere. Ferreira. Fossum. Hannesbo. Chipper den ind mod Pritja. Han har endnu ikke scoret et mål. Til gengæld har han allerede høstet 2 røde kort i sin seniorkarriere. Det ene var her på banen i den kamp, jeg omtalte før mod B93 fra 2. division, da OB som en stort chok røg ud af pokalturneringen. En kamp, der var lagt her, fordi den lå så sent helt i december. Tygosen. En stærk aflevering af ham. Oliver Villadsen er tæt på at kunne nå den. Det er godt set. Det er rigtig godt set. Tygosen, som også nogle gange spiller mere ving end bak, næsten er nu i et tremands forsvar. Det giver noget power fremad og en usikkerhed baglæns, men det er præmissen. Du skal vinde, og du må bringe alle dem ind, der kan skabe chancer og skabe lidt uro også. Det siger altså også noget om kompromisløsheden med FC Nordsjælland, at de vælger at stille med 3 forsvarere på et tidspunkt, hvor de nærmest ikke har haft færre til rådighed. Både Kian Hansen og Giroud er ude, men de 2 normale stopper på U19-holdet er faktisk også ude med skade. Alligevel. Og de kan også komme et langt indkast der fra Tygosen. Bolden hopper et par gange. Hånd på.
Hånd på, fordel til OB, siger Putros. For som bliver hentet her. Tænding. OB vil jo gerne starte den tidligt. Nordsjælland forhaler det lidt. Ja, her er den helt tydelige arm på bolden fra Schelderup, og så siger Nordsjællandsfolkene, jamen de skal der tilbage og tage den. Men Putros han siger, at der blev også begået frispark her, hvor Granli nu står med bolden. OB igen. Victor Jensen. Der har vi ikke set så meget på bolden indtil nu. Ulrik Yttergaard. Kamaldin. Så Jakob Christensen, der kan trække ned og deltage i opspillet. Nordsjællands nummer 6. Hårdt OB-pres. Ja, men ikke hårdt nok til, at det skal give frispark, og de er i overtal nu. OB'erne Fossum har flere muligheder. En af dem er Pritja, der banker den ind. OB svarer tilbage. Umiddelbart er den dømt ude for offside. Og Pritja kommer til at stå med hjertet op i halsen og vente på, om han har fået scoret sit første mål i voksenfodbold. Det er jo fremragende sparket ind. Men det tæller selvfølgelig ikke, hvis... Lad os prøve at se her. Ja. Ja, det er et spørgsmål om, hvor Volettis fod er tilbage og ophæve en mulig offside på Pritja. Og det er jo så kun det avancerede trigonometriske system ude i vognen, der kan fortælle os om det. Den er tæt. Den er tæt. Putros har hjælp til at forfine beslutningsprocessen herude i varevognen af Anders Poulsen. En anden fast Superliga-dommer. Der er offside, siger Putros. De har ikke kunne finde beviser ude i vognen, der skulle modbevise Putros og linjedommer Nikolaj Christensens vurdering, at der er offside her. Eller hvad? Hvad sker der nu? Der skal lige dobbelttjekkes, siger Putros, så han har egentlig sagt, at der er offside, men han får lige at vide igen, at de godt lige vil se på den en gang til derude. Spillerne er noget forvirret derinde. Hvad så bliver der råbt? Hvad sker der? Jeg synes nu også, at det ser ud til, at Volettis bagerste ben er længere tilbage end Pritjas. Ja, der er mål! Bare kigge den igennem. Den blev dobbelttjekket. Og så lykkes det at få godkendt målet. Pritja har scoret sit allerførste mål nogensinde. Og det giver OB en udligning her i Farum. Vi håbede på scoringer. Vi har allerede fået 2. Og masser af store chancer ved siden af. Lad os prøve lige at se den igen. Og det er altså første kontakt på bolden her, der sker i det øjeblik, hvor Volettis ben er så langt tilbage, at Pritja ikke kan være offside. Det virker rigtigt. I december måned fik han en rødt kort her i en skandaløs pokalexit for OB. Og nu udligner han for dem mod Nordsjælland. Stor forvirring omkring målet, men til Trone står 1-1 på tavlen. Ja, Flemming Petersen kan ikke forstå det, og så får han en forklaring. Og det vi kunne høre også igennem banemikrofonen var, at Putros indrømmer, at det er kommunikationen mellem ham og VAR, der går galt i første instans. Okay, fair nok. Det er jo fair nok. Ja. Bare de får det rettet. Ja, præcis. Bare vi får det rigtige udfald. Så må vi leve med det, ikke? Og jeg tror, at der er nogen, der gerne vil have kendelserne rigtige i dag. Så er det Putros. Ja. Han lå sig jo inde og irriterede sig og ærgede sig, udtalte han i et interview med BT efter den der FCK sønderjyske kamp. Der var han ikke for stolt af det hele, og det var dommerstanden i øvrigt heller ikke. Nej, men det er også klart, det er 3 straffespark, der ikke er der, ikke? I en kamp. Og så har du en VAR til hjælp. Det er jo
Ja, det var mest det her med, at de skulle have hjulpet ham med at komme ud og få lov at sætte igennem igen. Naturligvis. Der kan være mere på negativsiden for Nordsjælland på vej her. En mulig skade. Det er Victor Jensen, der sidder dernede. Ja. Men man må sige nu, at Flemming Pedersen billede, hans analyse af den, var at sige, at det bliver en kamp på bolden, og den skal vi have. Det har de stort set ikke haft. Det er klart OB, der fra første minut har sat sig på spillet, har så løbet ind i en voldsom kontra, som du jo gør, men også han har haft meget svært ved at få det til at fungere. OB er fortsat, har også haft mulighed ud over den, de scorede på, så det er jo en forrygende kamp. Kamp, hvor en OB-angriber. Pritja her har fået scoret. Det har vi ikke set for meget af. Her forsøger han at finde Rufo. Rufo, et lille sammenstød her med Vindal. Sydlandsk attitude fra den nye OB-mand. Prøv lige at se, han er altså stopper ham der, Thybussen. Ja. Så det giver nogle åbninger nu. Alman. Frispark på ham. Jeg tror, Victor Jensen er klar igen og løber på banen nu. De er lidt urolige i Nordsjælland, ikke? Altså, kan man lige gå også ind her. Det er ikke en kamp, de ynder at spille med så lidt kontrol som det her. Nej. Det lyder sgu meget rigtigt, det han siger. Ja, han siger til Rufo på spansk, Cifuentes, at han skal tale med Ross og Daniel Granli omkring positionen derinde. Og holde øje med at komme i ryggen på forsvaren. Det må vi så se, om han kan. Thybussen hælder lige op i vejret. Det er ikke så konstruktivt. Nedfald Ferreira. Jeg tror mest, han afslutter her for at sikre, at der ikke kommer en omstilling imod dem. Altså, den kommer ud af, den er for svær at tage ned og spille videre med den Nordsjælland-spiller, der kommer i pres, så er det trods alt bedre at sparke den over. I en alder af 23 år har han endnu ikke scoret et mål i sin karriere, så må ikke han godt ved, at der skal meget til. Og højt OB-pres igen, som de har gjort hele kampen. Ja, det er ikke vanlig kvalitet fra Rine i OB-målet. Dygtig målmand med fødderne også. Ja, det er det. Ikke her, men ja. Det går så jo gældende i begge ender af banen, både for Rine og for Vindal. Vindal, han kommer også galt afsted. Så meget fik vi for at rose målmændens arbejde med fødderne, Poul. Han kom galt afsted i deres seneste hjemmekamp mod OB, hvor han kom til at se noget skidt ud ved det afgørende mål til Fynboerne, hvor han gik til den ene side i forventning om et indlæg, og så blotlagde han hele målet, så de kunne afgøre kampen med at sparke i tomt mål. Her går han med den lange aflevering op mod Kamaldin, der udfordrer Børsting. Også på fysik. Børsting, den er ikke rar. Løbeduel med Kamaldin, det er der ikke ret mange, der gerne vil. Det her er godt lavet. Det er godt spillet frem. Schelderøb overlader til Jakob Christensen. Så handler det om at få fart i bolden nu for FC Nordsjælland. Thybussen ud til Villadsen. OB godt indstillet, synes jeg, presser enormt højt og aggressivt, og den boldcirkulation, Nordsjælland gerne vil have, det er meget, meget, meget svært for dem. OB er fysisk klar til at gå på, men så kommer de her afleveringer så alligevel, hvor de har set skidt ud. Han lader han hoppe. En farlig vej at gå for Ross. Jeg kan godt forstå, at de prøver med nogle lange afleveringer.
Der er også plads nok nede bag OB-forsvaret. Der er rigtig god plads, så de er ikke ret godt afstemt. Har ikke været det endnu. Her sidder Rasmus Thelander og tykker på det slag, som han kunne mærke gjorde ondt under opvarmningen. Derfor måtte han trække sig ud. Det er altså en fin kamp for ham, sådan en, hvor der er meget 1-mod-1 spil og lidt krig. Det vil være fantastisk for ham, men han er så på tribunen nu jo. Nu ser han lidt bedre med her i den sidste fase. Ja, det er en modig aflevering fra Vindal. Den skal ligge præcist ud til Schelderup, og det gjorde den også. Kofod fra frispark. Men prøv at se, hvor hårdt pres han holder på ham, ikke? Altså, han kan slet ikke vinde, men han skal spille fra første gang, ellers så sidder han så tæt på. Jeg synes, at OB har været gode. Det er på de lange afleveringer, de har haft problem med. Her kommer der endnu en af dem. Victor Jensen kommer imellem, sammenstød med Rene. Kritisk situation, frispark på kanten af feltet. Den havde OB'erne overhovedet ikke styr på. De bliver totalt taget på sengen af boldens opspring. Og Jensen fremkalder et frispark i første omgang, og så bliver det spændende at se. Det bliver gult kort til Rene fra Sandy Putos. De er meget dårlige på de her lange afleveringer. Prøv at se her også. Hvor mange gange de går fejl, er den ikke noget af Alman denne gang. Vi har også set det med Granli. Og det er ud fra vurderingen af, at det touch på bolden, Victor Jensen har her, det er så langt fremme, at han ikke vil kunne nå bolden før Granli, og dermed er der ikke tale om en oplagt scoringsmulighed. Vi skal huske på, når det er uden for feltet, så er det irrelevant, om det er, man går efter at spille bolden eller ej. Ja. Det er ikke en oplagt scoringsmulighed, hvor det er Putos. Nej. Alman løber den nemt ind. Han er næsten i banen i løbet mod bolden, ikke? Så det er rigtigt. Men det er stadig en rigtig god mulighed for de typer, FC Nordsjælland har til at sparke frispark. Den er godt nok lidt tæt på mål, men vi har set Kofod score på et fantastisk frispark i seneste sæson mod Silkeborg på udebane. Kamaldin har jo også et fantastisk træf til bolden. Må det ikke det bliver en af dem. Det ser ud til, at det bliver Kofod. Magnus Kofod rammer muren. De kunne næsten heller ikke have flere folk derinde i den brede mur. Så tager de hjørnesparket. Ja, den ærger han sig over. Han går med kraft i stedet for præcision. Ja, nu relativt langt fra at komme over muren, ikke? Godt vippet videre af Kofod med det yderste af foden. Der er en helt fantastisk tænding mellem de her to hold. Altså alle kendelser bliver kommenteret, og de presser højt, og der er masser af dueller. En fed fodboldkamp. Vi har nærmest haft action nok til et par af de andre opgør, vi har oplevet i et noget træt forår i gåseøjne. Det har vel nærmest været vinterfodbold, når det er værst nogle gange. Ja, det har det. Det her, det er en sommerkamp værdig. Det er det jo, det, som siger, det er intensiteten på alle måder, i udtryk og alt, det er der jo. Det er sådan en fodboldkamp, der kan give en troen på tilværelsen tilbage i de her nedlukningstider, ikke? Det er meget. Og i morgen bliver det forår. Hurra. Sådan. Men det gør det, fordi det er så intenst og tempofyldt og så mange åbne muligheder, at det er jo fantastisk. Det kan holde med intentioner om at skabe målchancer, spille meget hurtigt frem af banen. Men den risici, der ligger i det her, og det har vi også set, det bliver tabt nogle gange jo. Igen en duel. Dem er der mange af os. Jakob Christensen er så langsom her. Det er kun i Glimt, det fungerer for FC Nordsjælland, og hernede i den her ende af banen gør det slet ikke. Børsting slår den ind. Er tæt på at finde Fossum derinde. Rufo. Ferreira. Alman. Hannesbo.
Jeg ved ikke rigtigt, hvad han skal gøre af bolden. Så giver han indkast. Bruges fra Cifuentes til Børsting og til Hannesbo. Jakob Christensen får en henstilling. Jeg lægger mærke til Cifuentes i sine instruktioner til Hannesbo taler helt ned i detaljen omkring måden, han står med sin krop på, når han modtager bold. Altså, det er virkelig detailinstruktion til den unge OB-angriber. 18-årige Hannesbo. Det er meget fedt, hvis han ellers kan kapere det, mens han spiller en fodboldkamp. Så. Wade med bolden her udenom 2-3-4 spillere sætter tempoet i løbet med bolden. Totti her ser ud til at være rykket lidt længere frem på banen. Deltager mere i spillet i opbygningen. Totti Chukwuani. OB's jagt på bolden, ikke? Der er ikke noget med, at du får lov til at vinde med den i fred og ro og sætte den gang de. Og derfor er Nordsjælland meget ofte overladt til de her lange bolde. Det har de så også haft succes med, skal siges. Det er her, de har været farlige. Og det er ikke i det etablerede spil. Det er lange bolde, dybe bolde, som de løber efter og skaber usikkerhed i OB. Jakob Christensen slår den ind. Det bliver aldrig rigtig farligt. Nordsjælland viste ellers i en udkamp, deres forrige kamp på udbanen mod Vejle, at de sagtens kunne være farlige på de her standardsituationer, hvor de scorede et par gange, både på lange indkast og frispark. Hjørnespark var de jo sådan set farlige. Så det kan man lige her. Nu bliver der så lavet frispark, men fast en acceleration. Børsting holder ham væk med kroppen for frisparket. Jeg tror, han kom fra en offside. Så Nordsjælland sjældent gang de går op og har muligheden for at presse højt. Prøv at lukke nu. Rene med en direkte bold op til Rufo. Rufo her beskrives også som en spiller, de håber i OB kan komme ind og spille den centrale angriber, fordi han kan lidt af det samme som Samuelsen. Det her med at spille en falsk nier, trække ned i banen, deltage i opbygningsspillet. På en anden måde end Tim Pritja kan, den angriber, som de har valgt til i dag. Vi har altså til gengæld effektiv på en rigtig forward-ting, ikke? Bliver spillet dybt, brager den ind. Alle kan bruge en angriber, der laver mål, Poul. Alle. Det kan man ikke studere sig ud af. Overhovedet ikke. Der er fodbolden heldigvis, som den har været altid, ikke? Ja. Kofod glimrende glædet af. Frispark. Han er svær at håndtere, Kofod her, for han opererer i sådan et lavt leje, når han dribler rundt med bolden. Ja. Han mangler lige at lægge det der på sit spil, som han gør i dag, hvor han er lidt mere offensiv, så han ikke tænker så meget den anden vej, men også skal lave nogle aktioner enkelt. Altså hans enkeltmandspræstationer, ikke? Hvor du siger, han både dribler og vende af på spillere og så videre, ikke? Det var også det, der lykkedes mod Randers. Der han afdriblede målmanden og scorede. Et fantastisk flot mål. Spillede de 1-1 i seneste runde. Og runden før den spillede de 2-2. Men de der uafgjorte resultater, de rykker ikke på noget som helst. De skal op og have fat i en sejr, hvis de skal komme i nærheden af at spille mere om pladserne i mesterskabsspillet. Ej, ellers så kan det ikke. Det kan ikke lade sig gøre. De skal ende i en stime af kampe, og derfor er den her for dem jo sat meget på spidsen. OB lige knap så meget. De vil stadigvæk hænge på.
Kamaldin, knaldhårdt indlæg. Vindal dybt og højt, uden held. Så hvem han spillede dybt på. Det er også deres højre stopper. Ja. Frisk nok, ikke? Men de er nødt til det, altså. De har ganske enkelt skabt for lidt de seneste kampe på hjemmebane, så det er måden at gøre det på, og så må du leve med, at du er lidt mere rystende nede bag. En del af de nye ansigter, forklaring på de nye ansigter, der er i deres startopstilling i dag, er også rotation, for der venter jo en midtugerunde i 3F Superligaen i det her kompakte program. Nordsjælland møder AGF i Aarhus onsdag. Vi sender kampen fra kl. 18 på TV3 Sports. Kofod vinder spillet over mod Villadsen. Det er en glimrende aflevering på at få den tilbage derinde, hvor Victor Jensen også var løbet med. Han tager enormt meget initiativ i dag, Magnus Kofod, for det offensive på den sidste tredjedel af banen. Fart på Villadsen, men ikke så meget præcision i indlægget. Nej, det er dejligt at se Magnus Kofod i de her aktioner med bolden, fordi der har været stillet spørgsmålstegn hver eneste år, når de store stjerner forlader FC Nordsjælland. Hvem skal så tage over? Og i sommer der skiftede jo Kudus til Ajax og Damsgaard til Sampdoria i italiensk fodbold. De gør det jo udmærket begge to i deres klubber, nogle dygtige spillere. Hvem skal så tage over? Kamaldin var det ene oplagte. Han har været god, men han har ikke helt sådan brændt banen af endnu. Nej, kun momentvis, ikke? Så det kunne jo være, at Kofod kunne lægge på, som du siger, i forhold til de der offensive takter, og så blive den næste i rækken. Ja, han mangler lidt nogle afgørende assist, når du spiller så mange minutter, som han har gjort. Ikke? Så mangler han lige det, og det kan jo være, det er det, de arbejder på. Jeg ved, som Petersen har sagt, han er næsten for disciplineret, og det går lidt ud over det den anden vej. I dag har han muligheden. Yttergaard, god aflevering. Touch i første gang. Kamaldin i en god position. Villadsen med alle tiders mulighed for at skabe et godt indlæg. Men der var trængsel derinde. Tybersen kan også finde ud af at gå selv. Ja, det er Nordsjælland nu. Første gang holder de så lange perioder bolden op omkring OB's felt og OBI. Og bruger kræfter på at trækker holdet rigtig højt op. Stort set op til midterlinjen nu. Så de åbner selvfølgelig for dybe bolde, men omvendt holder de jo kompakthed højt op. Ross. Så bliver der bandet både fra Cifuentes, både på spansk, også til den grove side, men også på engelsk. Han har egentlig ikke haft grund til at være så frygtelig bekymret for sin erstatning. Ross og forsvarsmarkeren Granli endnu til Lander der på tribunen. Det er jo kun lige i starten, ikke? Ja. Det er der ikke. Det er mere Nordsjælland, der skal være bekymret for deres defensiv. De efterlader OB med mange muligheder for at bygge angreb op. De smider mange bolde nede på egen tredjedel, synes jeg.
Det er, men det er også OB's fortjeneste. De går højt, og det er der en risiko i, men de lægger altså et voldsomt pres på Nordsjællands opspil. Prøv at se os her. Børsting kommer først. Overlader til Fossum. Rufo kigger op efter Pritja, som har tid til at få den taget ned. Frispark derinde af Hannesbo, tror jeg. Vi går i gang med de minimum 2 minutter først, fra, der er lagt til her for første halvleg. Og skulle du have kommet sent ind i kampen og have misset alt var dramaet omkring den her OB-udligning, så kan du se den lige nu inde på tv3sport.dk, hvor vi også giver et lille mini-indblik i det store Michael Uhre-indslag, vi har til jer senere i optakten til FC Midtjylland mod Brøndby. Kofod, eller undskyld, Fossum selvfølgelig, den ind med indlæg. Det er godt spillet. Højholdt, Pritja langt forbi. Ja, Uhre, det kan man godt. Det er jo en spændende historie. Hans baggrund, ikke? Og så lige pludselig brænde igen. Det er ikke kommet af sig selv for ham. Det er det ikke. Kommer heller ikke af sig selv for Tim Pritja. Træerne vokser heller ikke ind i himlen. Den er et godt stykke forbi. Det var så det første mål, han fik scoret her i første halvleg. Nu skal han følge op og vise, at der også er noget langsigtet topscore-potentiale i ham for OB. Så. Der er mange med frem nu for Nordsjælland. 5 mod 5. Villadsen slår den ind mod Kamaldin, der ikke får ramt på den. Det er en kæmpe mulighed til Kamaldin. Kofod samler op. Han har flere muligheder. Flad bold tilbage. Jensen, Kamaldin, en triller. Og så fiser det totalt ud i absolut ingenting for Nordsjælland. Det var en kæmpe chance. Ja, kæmpe. I fanger OB i et returløb her, som ikke er... Det er godt kommet ind i positionen, ikke? Han rammer Norden så lige præcis, ikke? Og så holder Kofod ved den. Og det der er selvfølgelig skidt. En trippel mulighed. Det der er skidt, ja. Ja, nu kommer de lige med et... Der er impact her i de seneste par minutter. Slutfløjt for de første 45, tror jeg. Og dermed så står det til trone, at Chokwani og Pritjas scoringer er det eneste, vi har fået indtil videre. Til gengæld har vi fået så meget andet end de mål, så meget mere action, end man overhovedet kan regne med på det her tidspunkt året i Superligaen. Vi håber på meget mere at tage momentum. Ja, men det er igen det, at komme endnu tættere på i presset. Nogle gange, når vi har været lave i første halvleg, så er vi blevet for passive. Så holde intensiteten i vores pres, og så være hurtigere til at spille fremad, og ikke sætte os selv under pres ved at spille for meget tilbage, fordi at OB er samtidig også gode til at sætte pres på os. Tak for det. Ja, Flemming Petersen vil gerne have, at de presser lidt højere. De kommer også til at stå lidt lavt under tiden i første halvleg i Nordsjælland. Ja, de spillede OB ind i kampen på den måde lige med det samme i år. Det tog OB initiativ ved, men det blev mere lige, og ja, jeg glæder mig helt vildt til den, eller ja. I de seneste 12 indbyrdes møder mellem de her to mandskaber er det kun sket en eneste gang, at OB har vundet. Det var på et mål i tillægstiden i en kamp i Aalborg i 2018. Og de seneste 5 gange OB har været her, så er det blevet til nederlag. Lige nu står der 1-1, ganske som der gjorde, da deres seneste møde sluttede tilbage i november. Vi har fået tidlige mål, vi har fået godt med chancer, så der er ingen grund til at tro andet, end at den her kamp byder på flere scoringer. Højholdt vipper bolden ud mod Børsting. Første angrebsmulighed tidligt i anden halvleg til OB. Den her bold smutter hele vejen igennem. Og lad os så komme ned og høre fra Cifuentes, OB's træner. Martin Cifuentes, there's been a lot of duels in the first half. Have you told your players to make more of these in order to win the game? I think that it's a very open game with a lot of situations for both teams, and I think that we need to keep a little more control to have more options to win the game. Thank you. Således Cifuentes, som jo har god rådgivning omkring sig af folk, der har rigtigt FC Nordsjælland-blod i årene, må vi bare sige. Både hans assistent Peter Verheer og hans fodboldchef Søren Krog har mange år på banen her i klubben som
assistenttræner og U19-trænere. Dejlig aflevering fra Ulrik Yttergaard over til Villadsen. Som har haft svært nok ved at sætte sig igennem, synes jeg. Hans indlæg er også blevet blokeret. Thygosen. Godt set indenom mod Victor Jensen, der begår frispark på Alman. Og de tager sig utrolig god tid. Nordsjælland går højt for at prøve at lukke, og så tror jeg... Eller Daniel vælger at sparke langt ned. Han søger afleveringsmuligheden tydeligvis. Ja, så kalder han den frem nu. Og på sidste linje her, og pres på. Handelsbo for frispark. OB's yngste Islet sammen med Pritja. Begge er de 18 år. Handelsbo blev rykket op i OB's førsteholdstrup 6 måneder før tid her i februar. Han har allerede lavet 2 mål i sine første kampe. Så skal han se, om han kan få lavet den her situation til mål i første omgang. Er det Alman med indlægget her. Og det bliver en fremspilning til Rufo. Han har taget det dybe løb, men den havde Vindal set. Ja, jeg synes heller ikke Rufo. Altså, han er jo ikke en raket. Nej. Så det var lidt underligt, det lige ham, synes jeg. Men det må være gået godt andre gange, ja. Og Nordsjælland søger lidt kontrollen i spillet. Jeg har tvunget mange gange til det her, fordi OB lægger et aggressivt pres. Flemming Petersen var også inde på det, at det skal de spille sig ud af. Samtidig skal de være lidt hårde i pres, og det er jo fint for os, hvis det bliver endnu hårdere. Det pres på voldholderen, så kommer der også nogle åbne muligheder, hvis de får spillet sig væk af det. Flemming Petersen med solen i øjnene. Det skal man ikke klage over på den her årstid. Nej. Til gengæld har han også kunne se ind på en anden halvleg, der sådan har antydninger til at skulle forme sig ligesom første. Ja, stadigvæk mange dueller. Stadigvæk meget OB på bolden. Handelsbo får bolden tilbage her. Handelsbo med muligheden. En stor, vigtig redning for Vindal. Og for at Nordsjælland ikke skulle komme tidligt bagud i anden halvleg, ligesom de kom tidligt foran i første. Han har været også af Handelsbo, han ikke afslutter flat, ikke? Det er lige en lidt faldhøjde, kan man sige. Ja. Så. Men det startede, som vi siger, ligesom første halvleg var. Chancer, dueller, åbent spil. God aflevering fra Forsum. Alman bliver imødegået af Woletsi. Handelsbo. Og så frispark på Tochi Chukwuani. Det er Handelsbo selv, der er med til at skabe chancen med hovedstødet, og så Thygosen, som ikke får ramt bolden her. Du har ret, det er lige i chokoladehøjden. Ja, det er det. Lige præcis. Nej. Det her, det var også en gave. Pritja. Så bliver bolden taget fra ham. Villadsen har masser af plads at gå fremad på. Han er nødt til at gå lidt hurtigere med den nu. Kamaldin forsøger at byde sig til, og så ender det med en aflevering i det døde rum. Det her, det gider Flemming Petersen ikke se. Nej, det forstår jeg godt. Det er, for det første synes jeg, han skal sætte mere fart i starten, inden eller også spille den hurtigt. Rene i problemer her. Kamaldin er lige ved at kunne trække bolden til sig. Og det ender i hjørnespark. Svenskeren slipper med skrækken. OB det samme. Det var tæt på. Kamaldin, den eksplosion her. Og Rene med en fejl. Ja. Det er tæt på, at han lige kan kroge den. Ja.
Hvor han bare spacerer den ind. Kamaldin. 3 mand foran ham. Jakob Christensen. Kofod. Tilbage til midtbanemarkeren. Indlæg over mod Valencia. Ulrik Yttergaard uden at kunne finde dem, og så har Børsting muligheden for at slå den anden vej. Nej, det er nok ikke Ferreira, der løber den op. Trods alt. Vidal. Oj, Vidal, hvad laver du, mand? Nej. Ja, det er jo overlegent, når det lykkes. Ja, det er det. Hvis det går galt, så er det en katastrofe. Ja, helt fast. Men det siger også noget om indstillingen fra spillerne i den her kamp. Ja, der bliver taget nogle chancer, det gør der. Og den her gang lykkes det faktisk for Nordsjælland at spille sig ud af et OB-pres og holde den. Ja, så igen. Lidt skidt aflevering baglæns, men får lov at beholde den. Ja, fordi OB er ude at løbe nu, når første presset ikke virker. Villadsen. Helt ind i straffesparksfeltet. God bold derinde mod Tochi Chukwuani igen. Spørgsmålet er, om ikke han skulle have haft mere ud af den. Han får et lille bitte skub og slår sig faktisk også her i duellen. Ja, jeg tror, han bliver trådt på af Granli, eller støder sammen fod mod fod med ham. Han skal ud, siger han. Hvad? Han markerer selv, at han gerne vil ud. Ja, den er ikke god for Tochi Chukwuani. Det er svært lige at se, om han bliver trådt på og stemplet, eller hvad det er. Hvis han virkelig signalerer en udsigelse, så må han jo være vredet meget på det, ikke? Jeg tror ikke, slaget i sig selv kan gøre det. Tochi Chukwuani er, trods navnet, dansk U17-landsholdsspiller og anfører faktisk også på det hold. Meget, meget talentfuld spiller. Altså bare 17 år gammel. Ja, det er ligesom efter det første skridt, efter han har mistet bolden, så bliver han ligesom trådt over. Og der vrider foden. han. Ja. Og hele foden er blottet dernede, mens den bliver kigget på, så må det ikke de snart er klar med en ny mand. Det er i hvert fald hele raden til opvarmning dernede, Nordsjælland. Ja, det ser ikke ud, som om han kan fortsætte her. Og der havde det jo været oplagt at sætte Abu Francis ind for Nordsjælland, men han er ikke med, selvom han var udtaget til brutotruppen. Han er stadig skadet. Her Fossum lykkes næsten med sin stikning. Villadsen. Ja, det er stærkt, Villadsen. Og Alman får advarsel her for det frispark, han begår helt nede på sidelinjen. Her. Og det koster faktisk ikke bare gul kort, men også karantæne til Alman i OB's næste kamp, som er ude mod Horsens. Man kan se, at Tochi er blevet lappet sammen igen. Ser ud til, at det var et slag, og at han nu med noget smertelindrende eller kan komme ind igen. Okay, han var lige ved at udskifte sig selv. Ja. Han lavede lige den der lille fingerbevægelse, da han lagde sig ned i smerter, men der var lige en læge, der havde læst lidt mere medicin end ham, så siger, det der kan godt lade sig gøre. Hånd på for Handelsbo. Dybe vold på Kamaldin, det kan sagtens være en god idé, ja. Han får ud af ingenting alligevel et indkast ud af det, ikke? Ross slår sig i sammenstødet med Kamaldin. Linjedommeren står tæt på. Jeg tror, det er mere, da Kamaldin lander på ham her. Ja, det tror jeg også. Det er selve skubbet, der går ondt. Det virker som et helt fair skub.
Thygosen klar med et af de her ualmindeligt lange indkast. Nej, det blev jo skråt tilbage til Villadsen. Det kan de også få noget ud af. En indlæg, knald hårdt fra Thygosen. Hættet væk af Ross. Nu spiller Vindal med her, næsten op på midterlinjen. Så til Chukwuani. Schelderup. Prøver at beherske den, trods presset. God fod. Det er ikke for meget, Nordsjælland har haft af det her. Det er etableret spil. Og de har formået at skulle spille sig igennem her i anden halvleg. Chukwuani forsøger chippet ind mod Kamaldeen. De forsøger hele tiden at finde ham. Jeg synes, det er en rigtig god idé, hvis det kan lade sig gøre. Ja, men det kan også blive for meget, synes jeg. Der er også så mange andre dygtige spillere, og så mange andre løsninger. Ja. Så bliver den startet. Lyn hurtigt. Vindal. Vildende sammenstød med Tim Pritja. Ikke noget, der skal tages yderligere notits af, siger dommeren. Men det kan også bedre lade sig gøre det her for Vindal og FC Nordsjælland på en kunstgræsbane og spille med op. Helt op på midten. Vi kan se buen der i kridtet. Altså, det er helt op på midten af banen, og det er fuldstændig bevidst, at han spiller med som en ekstra markspiller. Ja, det er det. Og det er jo også den vej, at tingene går i international fodbold, at målmanden spiller mere og mere med. Ja, der er klubber, hvor han spiller endnu højere, også i opspillet, ikke? Så enig. Rufo. Masser af plads og bolder sig på for OB. Dårligt indlæg fra Rufo. Ikke i nærheden af at ramme Kammerat. Får han muligheden igen? Nej, det er også en skidt afdeling. De er jo heldige, at de får hjørnespark ud af den. Det er jo også... Det er jo sløjt, altså. Ja. For lidt hastighed i bolden, og... Cifuentes landsmand er der ikke helt endnu. Og det er han ikke. Ikke i dag. Der har han der et stykke vej. Jeg har fået at vide også, at han er nogle uger for højeste gear. Så lød det før Midtjylland-kampen. Jeg synes også, man kan sige timingen i det hele, ikke? 3 mål på hjørnespark på 87 forsøg. Det er jo alt andet end imponerende for OB. Den statistik, vi så på skærmen der. Polizzi får den ikke ret langt væk. En vigtig. Vi vinder. Så bliver den anden vej. Og får som i løb. Det går altså frem og tilbage. Ja. Kofod her bliver flået væk af Højholdt, og et af forårets aller tydeligste gule kort får han så til gengæld. Det kan jeg ikke laves tydeligere. Så skal du virkelig... Den der, det er halvskrevet, det kan du næsten ikke lave tydeligere. Så beder du om det. Det er godt spillet her. Villadsen på tredje manden til Kamaldeen. Der bruger de det, han er bedst til. Nu får han så lidt for langt træk, ikke? Men det med at spille ham i fart, det er jo en trigger hver eneste gang for modstanderholdet. Men de har talt meget om i Nordsjælland, særligt i opstarten, at der har været en tendens hos Kamaldeen og hos andre offensive profiler til at varme bolden for længe. Det har gjort, at tempoet simpelthen er kommet for langt ned i deres spil, at de ikke har kunnet spille de her hurtige førstegangsafleveringer og få flyttet modstanderne rundt, som de gerne vil. Ja, det er rigtigt. Hver eneste gang, du tager et træk på bolden, mindre det er fremad, så går det jo langsommere, ikke? Og det kombinationsspil, hvor de spiller på første og anden berøring, vil de jo gerne lidt tilbage til. Flytte bolden med høj hastighed på de korte, flade afleveringer. Godt opsnappet Højholdt. Jeg var ikke enig med Rufo om, hvordan der skulle spilles der. Det giver nogle muligheder. Netop Kamaldeen forsøger at løbe dybt. Christensen vælger ikke at spille den frem til ham første gang. Der går det pludselig langsomt, ikke? Ja. Så skal de accelerere og sætte fart her. Kofod med en mulighed. Jensen
Over mod Villadsen. En god mulighed der for Nordsjælland. Villadsen løfter den ind, og så løber Kamaldin og Jensen i vejen for hinanden. Slår sig også begge to. Ja, der kommer man altid det farlige område væk fra stopperne. I løbet på 2 spillere. Der ligger den lige bag Villadsen, ellers var det også farligt, ikke? Så det er jo en latterligt lækker aflevering for Victor Jensen. Han er med til at skabe den her mulighed for Villadsen til at slå indlægget. Og så er det faktisk først efter, han får semi-hættet til bolden, at Kamaldin støder ind i ham. Så helt i vejen for hinanden kom de ikke. Han er klar igen, Victor Jensen. Tygosen får lov at trække ret langt frem i banen. Victor Jensen bliver blokeret af Daniel Granli. Opsamling Tygosen. Nedfald. Kofod klasker til den. Også han bliver blokeret. Ja, men det er et Nordsjælland-hold, der er bedre kørende her i anden halvleg, end de var i første. De har bedre gang i det positionsspil, vi kender. Spiller sig hurtigt bedre ud af OB's første pres. De skal også bruge en sejr. Altså, der er ikke uafgjort, er jo no-go for dem overhovedet. Der er ingen grund til at fedt med noget som helst, men jeg synes, de slider lidt med at få stukket ild til den her kamp igen. For der er spil helt op, og det kan gå ondt på OB. Stillingen, som den vil se ud med en 1-1'er. Så vi så ikke alverden af forskel i forhold til udgangspunktet inden kampen. Godt spillet Kamaldin. Schelderup med en ganske udmærket afslutning. Ja. En af de få gange, hvor de har mange afleveringer i holdet. Og det virker. Så bytter OB, og det er en meget, meget interessant indskiftning af Kasper Kusk, som for 2 kampe siden var på tribunen. Fik lov at komme ind til sidst mod FC Midtjylland senest, hvor han lavede en lille smule ravage, og nu er den højtlønnede spiller, tidligere OB-stjerne. Så den her for at forsøge at få spillet over på OB's præmisser igen. Som den første indskiftning altså fra Cifuentes. Ja. Lad os lige komme ned til Rasmus Diesen, der står klar med Peter Verheer. Peter Verheer, hvad er tankerne omkring Kasper Kusk? Hvad er det, han skal ind og bidrage med? Jamen, deres wingbacks er jo blevet mere aggressive og giver en masse plads højt, og det håber vi, at Kusk kan komme ind og udnytte det store frie område, kan man sige. Tak for det. Og samtidig med, at vi hørte den forhåbning, så brager Victor Jensen bolden langt over mål for FC Nordsjælland. Men jeg synes, vi så i kampen mod FC Midtjylland senest, at Kasper Kusk kunne gøre en forskel for OB. Vi ser, om han kan gøre det igen. Men der skal Nordsjælland også have skiftet ud for første gang. Målscorer Tochi Chukwuani byttes ud med Sadik. Ibrahim Sadik spillede som spidsangriber fra start mod Randers senest, men han kan også spille på kanten og på midtbanen. Men det er 2 indskiftninger og udskiftninger her fra de 2 mandskaber, som er meget sådan... Det er 2 nye typer, der kommer på banen i forhold til dem, der går ud. Enig. Daniel Svensson skal også ind og være med. Den svenske venstreback. Han skal ind i stedet for Oliver Villadsen. Ja, men Kusk, det giver jo god mening. Altså, det kommer ikke bag på mig, at han kan gøre en forskel. Det er mere de kampe, hvor han ikke gør en forskel, der er egentlig undrer for, fordi han har så mange kvaliteter i sit spil, men jeg må desværre så kende det ikke altid, det er blevet udmøntet i det, men det er en vild spiller, der har siddet ude af truppen, ikke? Lad os bare være ærlige og sige, at der skal ske et mindre mirakel, hvis Kasper Kusk skal gå hen og blive Martin Cifuentes yndlingsspiller. Bare se, at han vælger Urufo foran ham i dag, og jeg synes, Kusk har virket til at være langt fra holdet, og man hører jo også et og andet om, at andre Superliga-klubber godt kunne tænke sig ham her, og blandt andet har Randers jo nærmest bragt sig selv i spil. Jeg svarer meget åben og ærligt på, at de godt kunne se ham spille
hos dem. Så må vi se, om han er villig til at tage det skridt. Det er godt, Woletti! Med en kanon hovedstød! Det er klasse hen ind af den store centerforsvar. Og så er det pludselig FC Nordsjælland, der har momentum i forhold til jagten på mesterskabsspillet. Hold nu helt fast. Vi har tit sagt det der med det hjørnespark, så noget af de ikke har det svært med. Det her, det er jo fremragende. Den er braget ind. Ja, jeg kan godt forstå, han lige den med panden der. Hvor er det godt lavet. Lad os prøve at se den her. Ja, Christian, han kommer med fuld fart op. Overspringer både sine egne og OB der med et helt enormt tryk. En træner kan simpelthen ikke engang nå at få hænderne op, så meget fart er på ham. Når der er drevet, det er teknisk fremragende, og det er så kraftfuldt. Helt utroligt flot. Ja. Ja, det var som en hammer. Den pande der slog bolden ind. Maxwell Woletti, han har været gemt væk hele sæsonen og faktisk ikke været aktuel, fordi der har været så mange dygtige centerforsvarer, men efter både Kian Hansen og Giroud har været skadet, så har han fået chancen. Og den tager han både defensivt og også offensivt. Ja, han er jo hurtig, og så har han den her. Prøv at tænke et våben, de ikke har haft i form. Og her, hvad sker der? Rinde når ud, ja. Der sker i hvert fald det, at OB er i gevaldige problemer. Kæmpe. Taber de den her kamp, så er det 5 kampe uden endnu at have fået en sejr under den nye træner. Skal der meget til at tro på, at du vinder 3 eller 4, ikke? Ud af de sidste 5. Det tror jeg ikke. Det er også et spil om selvtillid, der kommer til at foregå i de 4 runder, der resterer grundspillet efter i dag. Præcis. Gode i første halvleg i lange perioder, men det skal de selvfølgelig kunne gøre over hele kampen, så nu har de noget at stå op til, kan man sige, her i resten af kampen. Rufo. Godt indlæg. Kusk kommer til. Stangen er i vejen. OB er uhyrligt tæt på en hurtig udligning igen. Kusk derfor kaster sådan et, og en fantastisk redning af Vindal. Ja, det Kusk lever. igen. Der. Fri. Muligheden igen. Rufo til værs. OB svarer hurtigt igen. Og i sin første start får Rufo hul på bylden. Den nye spanier skaber håb igen for OB. Ja, og Kasper Kusk med i 2 afgørende situationer og har spillet ganske få minutter. Prøv at se her. Nej, det er den anden. Der. Kusk med venstre benet. Og der. Han er også... De er 3 mod 2 inde i midterforsvaret. 3 OB'er mod 2 Nordsjælland-spillere. Det er selvfølgelig ulempen, når du spiller med 2 til offensiv vingbak, så 3 stopper, og Ulrik Yttergaard er nødt til at gå ud til indlægget, så... Men derfor så skal den jo ramme præcist alligevel, og det gør den. Så kom der ild i den her kamp igen. Også i OB's håb om at tage en sejr. Den grad. Kort hættet ind af 28-årige Rufo, der skal selvfølgelig tjekkes for en mulig offside i afspillet her. Og det er der faktisk. Målet. Ej, nu står han med armen i vejret. Jo, han skal lige have den dobbelttjekket. Sandy Putros, der jo i første omgang både måtte dømme den ene og den anden vej igen. Der er kommunikationen svigtet, men der er offside i opspillet til målet, og derfor så har OB ikke udlignet. Så kan mundvigene vende nedad igen for dem. Først var det med dem, og nu er det imod dem her. Men ja, sådan er det selvfølgelig. Okay. Lad os prøve at se på det her. Det er den her aflevering til Kasper Kusk, hvor de finder en offside derude. Ja. Det er svært for os at se det, så den er der jo givet, når de sætter den ind. En Kusk forsøg på stolpen og indlæg, der blev scoret på. Og når de laver dommerens indledende kendelse om, som de gjorde herhjemme, så har vi da i hvert fald fået tudet ørerne fulde med. Så får vi også bevismateriale ude for vores kollegaer, eller Sandy Putros kollegaer ude i varevognen. Så det håber vi da på, at vi får pakket og sendt afsted, så vi kan se, hvorfor at det skulle laves om. Umiddelbart så den ud til at være lige så tæt som den offside, der blev diskuteret i forbindelse med OB's 1-1-mål.
OB må på den igen. Ferreira. Alman. Godt forsvarsspil. Goletski. Maxwell. Bruger sin hurtighed, sin fysik. Fint kigger, bolden venter. Lad Alman tage første udfald, og så kommer han på kroppen af ham. OB i max højt pres nu. Og nu ser han bringer bolden op på sidste linje og håber på nedfaldet, og den hastighed, de nu har i deres. I både Sadik og Kamaldin nu. Ja, der er kommet ild i kampen igen. Jeg håber stadig på at få bevismaterialet fra offsiden fra før, men meldingen er lige nu, at det er der ikke tid til. Det må vi vende tilbage med, hvis vi får billederne. Dømt er dømt. Her er Sadik, en af indskifterne, forsøger med et fladt indlæg. Tygosen på plads igen. Igen med et kortere indkast. Christensen får hjørnespark, og det er jo ikke en dum idé. Det var netop ham, der havde indlægget til Maxwell Woletsi lige før. Og må ikke OB har et lidt bedre øje på ham, end de havde for et øjeblik siden. Og det var der håb for dem, fordi det tilløb, han kom med, og også Ulrik Yttergaard selvfølgelig, men det tilløb, han kom med, og den kraft, han springer op med. Så han tager samme position her. Skal så ind i det område. Så Dick står nu, tror jeg. Nå, han tager ikke. Den ligger et helt andet sted end sidst. Helt anderledes hjørnespark lige i handskerne uden problemer på Renne. Og så er det OB, der har travlt, skal fremad og skabe noget nu. Victor Jensen giver den alt i den her tackling, når han rammer bolden. Også noget før først den kommer til. Dobbelt indskiftning af OB. Alman byttes ud med Klitten, en venstre bak for en venstre bak. Og så skal Tom van Werts ind i stedet for målscorer Pritja og første halvleg. Hvis vi kigger på det annullerede mål igen, altså de billeder, som vi selv har, og der kunne man jo godt, når man lige justerer vinklen lidt, se, at det nok er det her højre ben, der er strakt bagud fra Kusk, som er i offside, hvis ikke også hans standbenet, det venstre ben også er det. Det er gætteri, men offside er der i hvert fald. Også på et niveau, hvor man har kunne se det så tydeligt med systemet derude, at de har valgt at sige, at det er en klar tydelig fejl. Sådan er det jo, så må Kasper Kusk holde sig på den rigtige side. Ja, det er et centimeter stadigvæk, men det er rigtigt. Den her aflevering fra Kusk er reglementeret nok og god nok over mod Klitten. Kæmmerne er lavet af Klitten med tunnel, og så bliver han flæsket. Straffespark af Jakob Christensen på netop indskiftet Lukas Klitten. Det er klodselavet, Jakob Christensen. Men det er fantastisk lavet af Lukas Klitten, der kommer ind med stor selvtillid og vinder det her straffespark. En ny mulighed for OB til at få udlignet. Ja, han kommer simpelthen i en højere fart end... det er godt lavet først en tunnel, så kommer han i langt højere fart end Jakob Christensen kan matche og kommer for hårdt på ham. Ja. Ivar Fossum skal tage straffesparket over for Peter Vindal. Der kommer han ind med den fart, Klitten og den power, som lige præcis var nok til, at Christensen ikke kan nå indreglementeret. Og så lad os se.
Et vigtigt øjeblik for OB's forår indtil videre. Hvis de skal kunne få en sejr her i Nordsjælland. Fossum med stor sikkerhed, og OB er tilbage i opgøret. Med et kvarter igen er det stadig fuldstændig åbent mellem Nordsjælland og OB, der skal tage den første sejr her i foråret. Fuldstændig. Vi sad inden kampen og håbede på en åben kamp med målchancer og scoring. Jeg skal love for, at vi har fået det. Begge dele. Og Fossum viser kølighed, selvom han brændte sit seneste straffespark for 1,5 års tid siden mod Randers i en hjemmekamp. Den her, det var der ingen tvivl om. 6. mål i sæsonen for Fossum, som i øvrigt er en af 3F Superligaens allerskarpeste spillere, når man kigger på, hvor få skud han har skulle bruge til at lave mål. Her var bare hans 13. afslutning i sæsonen med det 6. mål selvfølgelig. Det er kun Sigurd Rostedt fra Brøndby, forsvarsspilleren, der er mere skarp. Ja, Nordsjælland skal stadigvæk forsere skal vinde, hvis de skal have en mulighed for at komme i top 6. Kofod. En god position for ham. Den kan godt afslutte på. Fossum nu ned i 2-8 i krig. Kofod har slået sig. Og så er der måske en mulighed nu. Fossum igen. Han bliver løbet op. Ja, Kofod har slået sig rigtig meget endda. Dernede, det er godt generobet af Rufo her. Fremragende lavet af Spanieren med en lille roulette. Ja. Han fanger lige Ulrik Yttergaard. Lige om et øjeblik der. Ups, Robert, ja. Så laver han selv roulette. Men OB fastholder. Rufo rammer den ikke. Nedfald. Handelsbo kigger sig lidt omkring. Klitten. Ferreira. Den er overhovedet ikke brugbar, den der fra portugiseren. Det virker som en underlig aflevering allerede fra starten af det. Der var alt for langt derover og alt for lidt fart i bolden, hvis den lige skulle være. Og den der form for panik, når de har bolden og kan bygge op, det er jo ikke det, de vil. Nej, slet ikke. Men de har mulighed nu for at tage et stort skridt. En sejr her og et okay program tilbage, ikke? Så kan de måske komme ind i den stime, de har brug for. Jeg synes, de har præsenteret sig godt i dag. Det er gode ud i store dele af kampen. Det helt store overblik over, hvordan den her stilling den ser ud efter i dag. Den kan nå at ændre sig en del. Men det får du selvfølgelig i Onside i aften på TV3 Plus og på Viaplay. Vores magasinprogram med det totale overblik over Superligaen. Det følger efter FC Midtjylland mod Brøndby. Topkamp, guldduel. På en dag, hvor de øverste 4 mandskaber i tabellen alle møder hinanden på kryds og tværs. Så en helt oplagt dag at få set Onside på. Ja, og når Lassen så mødes de hold, der slås om top 6 på de sekundære placeringer der også jo. Ja. Så det her er en af dem. Og fredag mødtes Vejle og Horsens, så det er nok af guf at glæde sig til. Længere op, skal de have ham helt op på sidste linje og lægge, så han ikke bliver spillet med ryggen til som her. En fejlaflevering, og det kan give problemer. Kofod er på benene igen. Det her indlæg bliver ikke til noget for Kamaldin. Jeg ved godt, den kan være hård på, men jeg er altså skuffet over Kamaldin. Jamen, han har for få aktioner, ganske enkelt. Han startede godt, men der er også lidt frustrationer i hans attitude at spille nogle gange, ikke? Altså, han er ikke på toppen i 90 minutter langt fra. Ja, der er for mange pauser jo. For mange forkerte beslutninger. Han har jo et sindssygt højt potentiale, ikke? Men han skal vise det lidt mere, ikke?
den gjorde ondt, den her på Ross. Victor Jensen hen og se til ham. Han er i store smerter. Ja, og han er altså ikke en, der piver ham her. Han er en rigtig kriger. Og det har han altid været. Schelderup har spillet færdig. Han går ud, og så kommer en mere central spiller. Midtbanen eller angriber ind i stedet for i form af Oliver Antmann. Det anden kamp, han bliver indskiftet i, efter han er vendt tilbage fra en fodskade. Ja, de skal højere op i pressen. Nordsjælland, de skal vinde. Det vil vise sig, om OB kan bruge 1 point, men der er ingen tvivl om, at Nordsjælland skal vinde. Sadiq kæmper med klitten her, og så får han et hjørnespark. Og skal de så ikke prøve at lægge den til forreste stolpe igen mod Voletzi? Inden lige omkring det lille fald, i stedet for at svæve den ind i handserne på keeperen, ikke? Hvor Maxwell er meget, meget, meget langt fra nu ind. Thygosen går derind. Ydergaard går derind. Og så skal han nok finde pladsen her. Maxwell får tilløb på. Christensen netop til forreste. Ja. Det bliver ikke forlænget videre. Den taber han faktisk, den der Kamaldin, men får den lidt heldigt tilbage. Godt generobret, vigtigt generobret af Nordsjælland. Og det er så nu den store stjerne skal vise, hvad han kan. Kamaldin med et godt drev. Victor Jensen, god aflevering. Ja. Det er tæt på. Jeg var overbevist om, at Sadiq var nået ind til den der, men der var en OB-spiller, der kom først. Det var i hvert fald helt bevidst for Victor Jensen, at han lagde den netop der. Og med tillægstid, så går vi vel ind i de sidste 10 minutter af den her kamp. 10 afsindig vigtige minutter for begge hold. Ja. En uafgjort vil være en total flad fornemmelse for begge. Det vil ikke sådan helt destruere mulighederne for at komme i top 6, men realistisk set, så skal der godt nok meget til for Nordsjælland, hvis ikke de vinder den her. Ja, de kan ikke. Thygosen. OB kan måske bedre bruge det, også fordi de har leveret en fin kamp, synes jeg. Og kan det så give 1 point, kan de måske selv gøre det færdigt, men med kun 4 kampe tilbage. Slutdatoen nærmer sig selvfølgelig, så de skal også power nu, og det gør de også. OB's bedste offensiv kamp indtil videre, ikke? Jo. Kusk. En ny god leverance. Nedfald til Fossum. Fossum, han kan ikke holde den i spil. Han kan ikke holde den inden for rækkevidde, og så er han alligevel offside. Men det er jo bemærkelsesværdigt, at der ikke kan være plads til Kasper Kusk i den her startopstilling. Han har selvfølgelig sine mangler, Poul, men altså, han er jo leveringsdygtig i de her afleveringer. Det er jo altid, hvordan du kigger på det. Altså, selvfølgelig er der mangler og fejlfinding og sådan noget, men hvis du ser på, har du brug for en spiller med helt afgørende aktioner, ikke? Så jeg næsten ikke finde nogen. Altså, som modstander vil jeg sige, det er forfærdeligt, hvis han spiller. Selvom han kun har 5 eller 6 gode aktioner i en kamp, så er de måske afgørende, ikke? Så det er ærgerligt, synes jeg. Det er ekstremt ærgerligt, at så god en spiller på sin bedste der, eller bedste momenter ikke spiller. Ja, fordi man kan jo høre Martin Cifuentes sige gang efter gang, han er en fantastisk player. Det er han også. Han er åbenbart ikke fantastisk nok til at starte inde i stedet for eksempel en ung mand i Handelsbro, som nyder masser af tillid. Men det er et puslespil, som de må have rodet færdig med. Nu skal de først kigge sig om rent defensivt, for her kommer Sadiq fra Nordsjælland. En god aflevering frem efter mod indskiftet Oliver Antmann. Der er masser af muligheder i der med Sadiq, der forsøger at lade den køre derinde. En hård tackling for Kamaldin. Jakob Christensen forsøger at komme over den. Det lignede faktisk et frispark derinde af Kamaldin, men sådan bliver det ikke dømt. Børsting forsøger at sparke væk. Putos lader tingene fortsætte her. Det er noget panikbold i øjeblikket. Det gør ikke så meget, du. Indimellem er det også det, der giver mulighederne. I hvert fald, hvis Nordsjælland kan fastholde spillet heroppe. Kofod spiller tilbage. Antmann finder et godt rum. Og næsten en aflevering frem mod Sadiq. Ja, de bevæger bolden hurtigt nu. Kofod med et lidt for langt træk, og så er det OB, der har muligheden. Tom van Wert i omstillingen her. Børsting er gået ud i venstre side. Kusk, den ligger bag ved ham. Dårlig aflevering til Kusk. Han kan godt tage den med selv alligevel. Kasper Kusk forsøger igen at lægge den ind, hvor det kunne blive farligt. Og den triller stille og roligt ud til et hjørnespark. Han får Tom van Wert frem, ikke spillet i løbet. Altså. Der bliver brændt noget gummi af i begge ender lige nu. Ja, det gør der.
Det er De går et efter højt det. tempo. Ja. Fordelen ved, at du laver en slutstreg om en måneds tid, er jo, at nu bliver der gået hårdt efter pointene i sådan en kamp som den her også. Altså alle 3 point. Kusk med en af de høje, og den kommer Vindal ikke ud til sammenstød med Rufo. En af den tilfældige slags. Målspark, Nordsjælland. Men en uafgjort her selv for OB, så der stadigvæk vurderer så skal de vinde 3 ud af de sidste 4, ikke? Og det er... Så begynder det at blive rigtig, rigtig svært. Så de skal selvfølgelig gå all in her. Ligesom Nordsjælland jo i endnu højere grad også. Tygosen, og så får han et billigt frispark. Det er en svær aflevering. Maxwell spiller ham lige i skoene, og Børsting er der i stedet. Ja, jeg kan godt forstå, en ryster på den skal jo spilles fremad foran ham, ikke? Han kan løbe ind i den. Tygosen, der er heller ikke noget, der holder ham tilbage mere. Han er stopper, men er nu højre ving. Ja. Og de har skiftet system her efter udskiftning af Schelderup. Det har de. Tygosen fremme nu. Det er altså nogle risikable afleveringer, der bliver spillet i begge ender. Og Nordsjælland kan fastholde Kofod lidt langt tilbage i banen nu til min smag. Jeg synes godt, han kunne være lidt længere med fremme med de kvaliteter, han har. Det her er også en kvalitet. God aflevering til Jensen. Antmann løber ind i en blindgyde. Kusk kigger op, finder Rufo, og så begynder Tom van Werd at røre på sig derinde. Skal de have folk med frem? Rufo bliver franarret bolden. Og så spil fremad. Kusk spil fremad. Kommer trykket over fra glitten her. Så Dick når med tilbage. Et skiftet Pallesen. Indlæg mod van Werd. Der snitter den. Han er offside. Og kan jeg så nok så meget. Målet har ikke stået alligevel. Men OB viser sig frem her. De er meget direkte. Man mærker panikken hos begge mandskaber. Ja, det gør du. De skal vinde jo. OB's eneste sejr i det seneste mange opgør mod Nordsjælland faldt netop på et mål dybt ind i tillægstiden. Det var den tyske lejesvend Philip Ox, der scorede det afgørende mål dengang i en kamp i Aalborg, hvor de vandt 1-0. Så blev han i øvrigt smidt ud lige bagefter. Så der er også tradition for drama, når de mødes. De to her. OB i højt pres. Det giver Nordsjælland mulighed for at spille dybt, hvis de kan spille sig ud af første presset her. Der holder højt pres. Hårdt tryk på Sadik. Den er stadigvæk på Nordsjælland fødder. Væk med den, ja. Men det er ikke ret langt væk. Der er minimum lagt 4 minutter til. Og alt er oppe i luften her i Farum. Begge hold tæsker afsted for at finde en sejr her til sidst. Van Werd, han er ikke offside den her gang. God vinding, Kusk. Kusk er med. En svær aflevering for ham at komme til. Ej, Van Werd, det er skidt spillet. Ja, og det der, den form for elendige afleveringer vinder han ikke mange point hos den nye træner ved. Ej, men det er også fordi Kusk er jo startet løbet. Prøv at se, han er i ryggen på dem. Ja, den er jo spillet 5 meter for langt. Begge hold, man siger, at begge hold har haft viljen og intention om at i den grad spille fremad. Og det har også givet en, synes jeg, rigtig god fodboldkamp. 4 tillægsminutter arbejde med nu, og det er på et nåletæppe af nerver, at den her kamp måske skal finde en afgørelse. Og det kan den godt, fordi begge hold er nødt til at åbne lidt. Stadigvæk eller meget. Nu til at bringe alt frem, jo. Kofod. Godt udspil. Tygosen. Rundt om Børsting. Venstrebensindlæg. Ind mod Kamaldin. Rufo. Børsting. Og Van Werd trækker ned. Der er altså muligheder, hvis han slipper bolden hurtigt nu. Han skal lade andre om at lave genialiteterne i opspil. Han skal bare se at komme i boksen og være farlig. Pallesen til indlæg. Og det er et udmærket indlæg. En retning mod Fossum. Der undervurderer han situationen. Ja, den havde han ikke set. Christensen. Kusk lægger den over til sit venstre ben. Så skal de holde sig onside den her gang. For en gang skyld bliver han blokeret. Fordel til Nordsjælland efter frisparket fra Tom van Werd her. Og der er folk med fremme af dem i rødt. Granli kigger så over skulderen, bekymret over det her. Den bliver snuppet af Kamaldin, der ikke kan holde sig på benene.
Og så er spørgsmålet, om René han havde den i hænderne. Eller hvordan det her skal tolkes. Ja, den er jeg spændt på. Han har den ikke i hænderne. Der er ingen tvivl om det. Nej. Det har han ikke. Han skal have den imellem sine hænder. Ja, det har han ikke. Men han når ikke at lave straf. Altså, Kamaldin falder, og der er ikke straffespark. Der skal ikke meget til. Han skal bare holde en anelse mere, ikke? Så har det været et straf, ikke? Ja. Men den er vi også videre fra. Ja. Det går fremad igen. Forsum. Vinder man er nødt til at gøre det for at spille bolden fremad. Man skal ikke ned i det bagerste igen. Rufo. Kusk. Kusk der igen og igen prøver. Han er i centrum for det hele. Van Verde er der. Bosting er der! Men han får den ramt. Skævt og under pres. Det er måske sidste store mulighed til OB. Det kunne altså godt ligne lige Børsting og dukke op ud af ingenting. Men igen er det Kusk. Nu må der snart være plads til den mand i en startopstilling. Det har jo forandret deres spil, Paul. Det har gjort dem langt farligere. Fuldstændig, og i den grad. Altså, det har forandret det så meget. Det er langt farligere med Kusken uden jo. Altså som langt farligere. Ferreira. Frispark til ham. Nordsjælland-spillerne er ikke enige. De mener, det var en ren tackling. Nu trækker de hele kavaleriet op. Og et minut plus det løse. Der skal nok være lidt løs. Ja, uden tvivl. Forsum. Redder ud. Kusk siger stadigvæk. Forsvarsspillerne Granli og Rosme frem, og de mangler så nu, hvor OB smider bolden væk. Kamaldin forsøger at komme rundt om Pallesen. Det lykkes ikke, men de får et indkast højt op i banen. En sidste mulighed for at få skabt noget her for Nordsjælland. Hvor er det vigtigt, at Pallesen lige kommer ind i ham. Hvis han runder, så er det jo. Og nu tror jeg, at de skal forsøge med det lange indkast, som de havde succes med for et par kampe siden i Vejle, hvor de viste sig som rene indkastkonger lige pludselig ud af det blå. I dag var det også et hjørnespark. Ja, dødboldshold jo. Tyggersen med længde på. En OB'er, der forlænger. Rufo bliver skærmet af. Der er en mulighed mere her. Christensen nu her, så er det via dommeren. Er slutfløjt i farven, hvor både Nordsjælland og OB må sukke videre efter den første sejr i foråret. Voletzi fik scoret et godt mål på hjørnespark. OB fik udlignet på straffe efter et drama med ild i. Vi skal også have ild i en masse interviews og reaktioner på den her kamp om et øjeblik, hvor vi er tilbage.